ozonlag, 20.000 ton CO2, surregn, kvælstof, biosfæren og sådan noget. Bare rolig, Kjeld. Det er skide godt. Hvorfor kommer han ikke? Så selvfølgelig kommer han. Egon kommer sgu da altid. God gamle Egon. Det er jo en skide god plan. Så skulle vi så ikke begynde at knappe op? Det er ligesom lidt mere gæstfrit. Egon, han plejer også. Tig nu stille. Måske drikker Egon slet ikke mere. Det er mange i vores dage. Måske mineralvand. Jamen, hvad fanden, altså derfor behøver vi andre sgu da ikke. Hold nu op, Benny. Jeg kan ikke klare det. Det er svært nok i forvejen efter alle de år. Og hvad siger Egon overhovedet til planen? Tag det roligt. Bare vent. Nå. Goddag, Egon, og velkommen. Og det var vel nok. Vil du ikke sidde? Vi har også en cigar. Jeg ryger ikke mere. Hvad siger du? Er gamle Egon gået fra cigaren? Det var det godt meget. Det var da godt. Det er også sundt. Tig stille. Det er ellers en god cigar. Tig stille! Jeg vil høre et ord. En kælderkold, så. Hvad drejer det sig overhovedet om? Det kan. Han har en plan. Og Benny. Ja, så. Har Kjeld en plan? En skidegod plan. Der er også et skab. Lad høre, Kjeld. Kom nu, Kjeld. Det er din plan. Jeg skal nok. Jo, altså. Vi er alle sammen borgere i denne verden. Alle har vi et ansvar på vores klode. Og så synes jeg, og Benny også, at vi skal være gode samfundsborgere. Navnlig nu, da vi kommer op i årene og måske ser det hele mere klart og mere miljørigtigt og sådan. Vi kan alle sammen gøre en indsats mod det stigende CO2-udslip, surregn, drivhusgasser, ozonlag, hele miljøsituationen. Brundtlandsrapporten anbefaler, at vi halverer energiforbruget i løbet af de næste 50 år. Ja. Og vi skal bare gøre det helt almindeligt i det daglige. Sluk for lyset, spare på strøm. Det er pærligt. Ja, nu da du er holdt op med at ryge, så tænk vi... Tig stille! Meget har I budt mig gennem alle disse år. Men aldrig nogensinde har jeg hørt, og jeg har hørt mere end de fleste, aldrig nogensinde har jeg hørt noget så åndssvagt. Samfundsborger. Hvor herre bevares. Vi snakker om et skab. Hvor er det så? Jo, det er derovre. Ja, det er jo ikke noget pengeskab for Frans Jäger. Det er skidesmart. Det er et spareskab. Det er godt for miljøet. Jeg vidste det. Gud, hvor jeg vidste det. Selvfølgelig skal sådan et par skidespræller og elendige klamrukker komme med sådan noget bævl. Nyttige samfundsborgere. Hvad? Jeg to. Jeg har aldrig kunnet slå en pind i en lort, uden at ødelægge alle tre dele. Jamen, miljøet? Ja, det vil jeg også nok sige, du. Det er et spareskab. Der er penge at spare. Flere 100. Det er skidesmart. Jeg har en plan. Skide godt. Det havde jeg altså også. Ja, I forstår som sædvanligt ikke en pind af det hele. Men det er jo, hvad man kunne forvente af sådan et par hundehoveder. Hvad er det så, Egon? Der er penge i det. Rigtige penge. Og det er du ikke så meget af mere. Rigtige, almindelige, rede penge. De er til at opdrive. Det er alle sammen kreditkort, plastikfiduser, og hvad ved jeg. Her er der penge. Der er penge at spare. Og ved I, hvad der er det særlige ved de penge, man sparer? Det, man sparer, er skattefrit. Det er jo det, det drejer sig om. Skattefrit. Har I så forstået det? Skide godt. Det var det, jeg sagde. Egon er genial. Han kunne se det lige med det samme. Skattefrit, selvfølgelig. Så er det også godt for miljøet. Hvorfor lukker I ikke de flasker op? Man skal da også sige alting til jer. Skide godt, ikke? Sammen vender vi strømmen.